YouHappy er Uniks nye webunivers, der kan anvendes både af lejere, beboere og bestyrelser. Som ejendomsadministrator sætter YouHappy dig i stand til nemt at kommunikere direkte med beboerne og bestyrelsen i en ejendom. Du bestemmer, hvad beboerne kan se i YouHappy, og på den måde hjælper du dem til at kunne betjene sig selv i anliggender, der vedrører deres bolig. I YouHappy kan beboerne finde alle informationer og dokumenter vedrørende deres bolig. Du giver dem adgang til oplysningerne via Unik Bolig. Herefter kan de nemt selv ansøge om for eksempel at holde kæledyr, fejlmelde eller sende en klage. De kan også se og betale husleje, samt følge med i, hvor meget el, vand og varme de har brugt i den tid, de har boet i lejligheden. Beboerne kan tilgå YouHappy, uanset om de bruger mobil, tablet eller computer. YouHappy er også en platform for ejendommens bestyrelse. Bestyrelsen kan via platformen indsende og godkende udlæg, godkende fakturaer og følge med i foreningens økonomi og andre dokumenter med data direkte fra Unik Bolig. Derudover kan bestyrelsen kommunikere direkte til ejendommens beboere udenom grupper på sociale medier og personlige e-mails, der i værste fald kan medføre brud på GDPR eller resultere i, at dokumenter forsvinder, når de deles på kryds og tværs. I YouHappy er alle lejere, beboere og bestyrelser oprettet. Alt er samlet ét sted, og ejendomsadministratoren kan via Unik Bolig styre adgange og tilføje relevante informationer afhængig af brugernes roller. Med YouHappy bliver livet lidt lettere for alle. YouHappy, et samlet webunivers til lejere, beboere og bestyrelser.